for det, Kirsten. Ja, jeg hedder Anders Gerner Frost, og jeg er borgmester her i Gribskov Kommune, og lige før blev jeg spurgt udenfor, hvorfor har du tid til at komme her og være med til at indvie det grønne hus? Og mit svar var, at det var for mig en selvfølge, og det vil jeg vende tilbage til her i min lille korte tale. Først og fremmest vil jeg godt sige, kære alle sammen, jeg er rigtig glad for, at jeg kan være med til at åbne jeres nye fine butik her midt i Helsinge. Som Kirsten var inde på, så har Det Grønne Hus eksisteret i 17 år, og der er ingen tvivl om, at I har været med til at fremme genbrug i Helsinge, og i virkeligheden hænger det jo rigtig godt sammen med den trend, der er i øjeblikket med deleøkonomi. I har i virkeligheden ramt noget helt rigtigt. Vi er alle sammen optaget af at gøre tingene på andre måder, mere bæredygtigt og andet. Og genbrug er jo lige præcis en af de ting, som fylder rigtig meget. Og det er jo nok også en af grundene til, at I kan stå her nu i fine nye lokaler midt i Helsinge. Der er ingen tvivl om, at den her beliggenhed, som Kirsten også var inde på, den vil gøre, at I bliver mere synlige. Man ser, når man kommer og parkerer til byen, og man går frem og tilbage, og det vil gøre, at I vil få flere strøgkunder, og det er vi jo glade for det vil jo også gøre, at I får en bedre butik. Og så synes jeg også, at jeg egentlig vil bruge lejligheden her til at sige tak til alle jer frivillige. Så vidt jeg ved, er I omkring 30 frivillige, som bruger rigtig mange timer i Det Grønne Hus. Og jeg håber selvfølgelig, at I får noget af det, ja, I får noget af det sociale samvær, men når jeg har brug for at sige tak, og det vil jeg sådan set gerne gøre på hele byrådets vegne, så er det fordi, at det I bruger tiden på, det er jo også at hjælpe andre mennesker. Noget af det, der står i jeres formålsparagraf, det er lige præcis, at I skal være med til at skabe et overskud til sociale og kulturelle aktiviteter. Og det er jo ikke alle, der ved det, og derfor så håber jeg jo også, ligesom Kirsten var inde på i sin tale, at det værdigrundlag, det er noget, som man ved, når man går herned, at så er det faktisk noget, der går til et rigtig godt overskud, eller et rigtig godt formål, det går til foreninger i Gribskov Kommune. Og der er mange foreninger i Gribskov Kommune, som har brug for en hånd, og derfor er jeres arbejde unikt, og jeg håber, at I kan blive ved med det i rigtig, rigtig mange år. Jeg synes jo, Gribskov Kommune er en rigtig dejlig kommune. Jeg tror, at en af de ting, som kan gøre os stærkere i fremtiden, det er i virkeligheden, at vi bakker op om de fællesskaber, der er i lige præcis det, som I laver her. Det foreningsliv, vi har i Gribskov, er noget særligt, og det er rigtig vigtigt, at vi passer på det. Det er ikke noget, der bare er en selvfølge. Vi skal have fokus på det, også politisk, og vi skal bakke op omkring det. Men hjerteligt tillykke med åbningen af jeres nye, fine sted. Jeg håber, det vil give jer nogle fantastiske år her. Jeg synes faktisk, at vi skulle udbringe en skål, hvis jeg må have lov, for Det Grønne Hus. Og jeg tror, vi skulle sige, at Det Grønne Hus længe leve. Hurra! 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 Og tillykke. Skål. Thank you.